Rina, was gut. The floor is yours. Tak. Jeg har i dag stemt imod jernbanepakken af tre primære grunde. For det første så skal EU ikke blande sig i, hvordan vi organiserer vores lokale passagertransport. For det andet så betyder kommissionens forslag endnu mere privatisering af en af de vigtigste offentlige ydelser. Og vi ved, at privatiseringen kommer til at ske på bekostning af passagerernes og de ansattes sikkerhed. Hvis man er i tvivl, så kan man bare kigge på, hvordan det er gået i Storbritannien. Og for det tredje, så er det helt utilstedeligt, at et parlament, der påstår at repræsentere de europæiske borgere, kan tillade sig at stille et forslag, der i den grad konflikter med borgernes ret til at strejke. I går deltog jeg i transportarbejdernes demonstration. I dag har jeg stemt imod jernbanepakken, både for passagerernes skyld og for de ansattes skyld. Tak, formand. Herr De Angelis. Herr De Angelis. Tak for det, formand. Jeg tilslutter mig forslaget her.